Men vi er enige om, at de smykker, I beslaglægger, de perlekæder, I tager, de øreringe, I piller folk, det er ikke noget, der gør nogen forskel. Altså. Det er jeres politik, Søren Pind. Prøv lige at høre her. Det er jeres politik. Taler om væsentlige værdigenstande, som ikke har personlig affektionsværdi. Altså, vi taler om en situation, hvor en mand kommer gående med en kuffert fuld af diamanter og samtidig søger ly i Danmark. Det er sgu da kun rimeligt. Søren Pind, hvornår begynder den her regering at føre politik i noget, der minder om virkeligheden? Hvad er det for et eksempel at bruge? Ved du hvad? Pind, hvis det her er det eneste eksempel, du kan fremdrive... Synes du, det er urimeligt, at folk, der selv kan betale, skal betale, når de får fred og sikkerhed i et land? Synes du det? Ved du hvad, jeg synes er rimeligt? Jeg synes, det er rimeligt, at man opstiller gennemskuelige og systematiske regler. Så hvis du er asylansøger, ved du, hvilken behandling du får. Du ved, hvordan du bliver undersøgt, du ved, hvordan du bliver tjekket. Ved du, hvad jeg synes er rimeligt? Jeg synes, det er rimeligt, at du giver danske betjente og danske myndigheder nogle arbejdsvilkår, hvor det ikke er dem, der skal stå og vurdere, skal jeg kropsvisitere dig, skal jeg ransage dig, har den perlekæde affektion? Det handler jo om at tænke. Er det regeringens politik, Søren Pind, at flygtninge skal have højere ydelser i Danmark end andre steder i Europa? Det er ikke nødvendigvis regeringens politik, nej. Men det er en konstatering. Nu sidder du og praler af det, selvom det ikke er jeres politik. Jeg praler ikke. Det var præcis det, du gjorde. Meget gør jeg, men jeg praler ikke. Jeg sidder